Jeg hedder Jonas. Jeg hedder Rasmus. Jeg vil godt vise jer et par tricks. Jeg vil nu vise jer et bunny hop. Det var så et bunny hop. Og når jeg laver bunny hop, så stejler jeg lige inden jeg hopper, så ender jeg bare med. Nu vil jeg vise jer et hippie jump. Et hippie jump, det er ikke så simpelt trick. Hopper bare ud med benene. Det er et hippie jump, ud over kantstenen. Vise jer en 180. Det var så en 180, og når man laver en 180, så skal man bare bruge skuldrene lidt, og så hoppe rundt, og så sørge for at lande ordentligt øje. Sådan her. Og ja, nu vil jeg lige prøve at lave en 180 ud over kantstenen. Nu vil jeg vise jer en tail whip. Når jeg laver tail whip, så skubber jeg bare hurtigt, og så prøver jeg sådan set bare at lande den. Og nu vil min gode ven Rasmus, som I nok har set før, lave en tail whip ud over en kantsten. Og jo så en 180. 180, det er ligesom bare en 180. Så skal man bare hurtigt. Men man kan også gøre det på to måder. Først tager man lidt tid, og den anden eller den første tager lidt hurtigt, og den anden tager lidt langsomt. Manuel. Og som manuel skal du have foden allerlængst hen mod bremsen, og så skal du bare op og stejle. Og ja, indtil det man skal lave til manuel. Manny. Bilen. Jeg laver smidt. Alle han vil vise en bar. Og barspænd. Der skal man egentlig bare hoppe, og så svinger du den rundt. På min måde. Jeg kan ikke finde ud af det der. Så jeg gør sådan her. Den synes jeg er med kontrol over. Men hvis man gør sådan her, så er den meget svær at gribe. Fordi så kommer det bare til at se sådan her. Hej hej. Jeg vil hoppe over rampen. Hop over. Læg mærke til. Over.